En Kanban-tavle er det samlede arbejdsområde, du ser her. Den viser alle opgaverne og hvor de befinder sig i arbejdsgangen, fra ikke startet til fuldført. En Kanban-tavle er det samlede arbejdsområde, du ser her. Den viser alle opgaverne og hvor de befinder sig i arbejdsgangen, fra ikke startet til fuldført. En Kanban-tavle er det samlede arbejdsområde, du ser her. Den viser alle opgaverne og hvor de befinder sig i arbejdsgangen, fra ikke startet til fuldført. En Kanban-tavle er det samlede arbejdsområde, du ser her. Den viser alle opgaverne og hvor de befinder sig i arbejdsgangen, fra ikke startet til fuldført. En Kanban-tavle er det samlede arbejdsområde, du ser her. Den viser alle opgaverne og hvor de befinder sig i arbejdsgangen, fra ikke startet til fuldført.